I din bog, der taler du om nogle automatiske reaktioner, kalder du det, som trækker i den negative retning. Hvad er det her automatiske reaktioner for noget? Ja, det er, jeg tror, at uanset om man tænker over det eller ej, så har mange af os, eller vi har alle sammen sådan en indre dialog kørende, en indre stemme. Og jeg kalder den indre kritiker, når vi taler negativt selvværd, fordi det er en indre stemme, som kommer med noget kritik af os. Enten hvis vi spilder et glas vin til en middag, så kommer kritikerne og siger, at du er en idiot, du er en fjols, eller på den måde popper frem. Så hver gang der sker noget, en begivenhed uden for os, så kommer kritikeren med en automatisk reaktion. Altså en eller anden negativ tanke, som vi måske har brugt 10, 20 eller 40 år på at fortælle os selv den her reaktion. Så det, jeg gerne træner meget, når jeg taler med andre mennesker, det er simpelthen, at man bliver opmærksom på den her automatiske reaktion, der kommer. Hvad er det, vi siger til os selv igen og igen? Og måske så kunne man sætte en indre forsvar ind i stedet for. Og arbejde lidt med, at hvis kritikeren kommer med en automatisk reaktion, måske at sige, at jeg er dum, så kommer forsvaren frem og siger, jamen, hvornår er du ikke dum, eller du er også dygtig, eller du er også god på de her områder. Så, så det er simpelthen at blive opmærksom på de her tanker, i stedet for bare at spille båndoptageren. Det lyder meget nemt. Er det så nemt at ændre den negative tankegang til en positiv? Jeg vil sige, det er jo ikke nemt bare at ændre fra en yderlighed til en anden, men i det øjeblik, vi bliver opmærksomme og begynder at arbejde for de her ting, så sker der en reaktion. Så sker der automatisk noget nyt, og så derfor så er det nemt at ændre kurs. Men vi er i et eller andet skalatrin. Vi er på et eller andet niveau på forskellige områder i livet. Så det er jo ikke nemt at komme fra at være helt nede i kulkælderen på et område, og så bare blive fuldstændig glad. Men det er nemt at begynde at arbejde med tingene. Og så ændrer det sig også til det mere positive. Hvad er det, der gør, at vi er så strenge ved os selv? Vi er jo meget hårdere ved os selv, end vi er med vi andre. Ja, det er rigtigt. Og jeg tror, at det er meget med normerne i samfundet, og den måde, vi bliver opdraget på. Og i skolen, der er heller ikke så meget fokus på personlig udvikling i skolen. Og vi får at vide, at vi skal være på en bestemt måde for, at folk de kan lide os, eller for, at vi hører til, eller for, at vi er normale. Og det lærer vi hele opvæksten. Så jeg tror, at hvis vi træder lidt ved siden af, så er det nemt at slå sig selv i hovedet og sige, at man nu ikke gjorde det rigtigt, fordi det er, man har lært. Og jeg tror, at det der med, jeg sagde før, med at blive bevidst om sine tanker, det gør en kæmpe forskel. Der tror jeg også, at ved at sige, at det er nemt at arbejde med de her ting, så lige så snart man... nu tager jeg tråden lidt faktisk, så tilbage igen. Nå, ja. Jeg har skrevet her, at du taler meget om værdier i din bog. At værdierne ligesom kan hjælpe en til at holde kursen, om man så kan sige. Hvorfor er det vigtigt, eller hvordan skal vi finde vores værdier? Ja, værdier, det er jo altså de ting, der er vigtige for os at føle. Så en værdi kan være, det er vigtigt for os at føle kærlighed, eller tryghed, eller spænding i livet. Og jeg skriver et helt kapitel omkring værdier, fordi at jeg oplever, at der ikke er ret mange, der er bevidst om deres værdier. De ved egentlig ikke, hvad der er rigtig vigtigt for dem at føle. Så helt per automatik er der mange, der har tryghed højst på værdilisten. Og det giver nogle konsekvenser. Der er ikke nogen bestemt rækkefølge, man skal have, men ens værdier, det giver jo nogle konsekvenser, fordi vi ubevidst prøver at opfylde de her værdier. Så ved at gå ind og blive lidt mere bevidst om, hvad er det egentlig, der er rigtig vigtigt for mig at føle? Er det virkelig tryghed, der er vigtigst, eller er det måske spænding, eller udfordringer, eller lykke, eller noget andet? Så kan vi begynde at prioritere dem, og vi kan begynde at gøre nogle ting, der får os til at få den her følelse. Fordi jeg oplever for eksempel mange mennesker, der gerne vil tabe sig. De har tryghed meget højst på deres værdiliste, når vi kigger lidt nærmere på det. Og det betyder, at når de ikke er klar over det, så vil de for eksempel ubevidst, så vil de undlade at tabe sig. Fordi at når de så begynder at tabe sig og forandre sig, så bliver det utrygt. Så bliver de en anden person, eller folk opfatter dem anderledes.
Og så bliver det ved med at gå tilbage til den gamle vægt eller det gamle mønster for at undgå den her utryghed. Så derfor er det ret vigtigt at finde ud af sine værdier, så man finder ud af, hvilke konsekvenser det har i ens liv. Og jeg så på et tidspunkt, vi har i Danmark et udsendelse med en komiker, der hedder Henrik Bruun, som skulle tabe sig 100 kilo. Altså 100 kilo ud over hans egen vægt. Og han havde prøvet mange år, og han var jo virkelig overvægtig. Og han sagde halvvejs i programmet, hvor han ikke havde fået tabt sig, at han pludselig fandt ud af, at han troede, at han skulle tabe sig, og så ville han få det godt. Men han fandt ud af, at han blev nødt til at få det godt, altså arbejde med sit selvværd, for at han kunne tabe sig. Og det er netop det her med at kigge på sine værdier og finde ud af, hvorfor man får de resultater, man får. Det er simpelthen på grund af ens tanker eller prioriteringer. Og nu sidder der sikkert rigtig mange og tænker, hvordan kan jeg finde ud af, hvad mine værdier er? Hvordan kan jeg lave en liste, som du taler om? Ja, altså, jeg vil lige sige, at værdier, de kan jo godt ændre sig lidt hele tiden, hvis vi oplever nogle ting. Men grundlæggende kan man sætte sig ned og sige, hvad er vigtigt for mig at føle? Og så lave en liste og prøve at brainstorme lidt på det. Og det, som man så kan gøre, det er at prøve ligesom at skrive måske 10 værdier på nogle sedler. Og så prøve at prioritere dem i en rækkefølge, og så tage de 3 øverste, og så prøve at arbejde med dem i dagligdagen. Måske kan man sige, at det er vigtigt for mig at føle kærlighed og sundhed og lykke. Og så prøve at kigge på de 3. For eksempel sundhed. Hvad vil få mig til at føle mig sund? Og det kan være at sove 8 timer om dagen, eller drikke en masse vand eller noget. Så man kan begynde at tage nogle tiltag, der får en til at få den følelse. Så man er meget mere bevidst om at fylde sit liv med de følelser, man gerne vil have. Jeg har altid fortjent, at alle dem, som lurer hjemme, er en mulig affære efter nogle papirer og nogle penne, og prøve at vide, om det er få just en liste, vi tog, som er tydninger med 24 dage, og mere anfører vi at høre et lærer.